Hvorfor er du her i dag? Det er fordi, jeg lige har været nede og spille håndbold til nu. Du har været nede og prøve at spille håndbold? Ja, og så er jeg nødt til at spille det der streetfodbold. Streetfodbold, okay. Ja. Og hvad er du i gang med hvad nu? Nu er jeg i gang med at spille tennis. Har du prøvet det før? Ja, vi har prøvet det oppe i skolen sammen med Erling. Nå, du har prøvet det før? Ja. Men har du prøvet det i tennisklubben? Nej, jeg har ikke været med i tennisklubben at prøve. Hvad er det sjoveste, du har prøvet i dag? Det er håndbold. Håndbold? Det er meget sjovt. Går du til håndbold i forvejen? Ja, jeg går til håndbold hernede i SHK. Hvad er det for noget? Det er Sydsjællands håndboldklub. Vi er hernede ved U-hallen. Okay, ja. Er der andre ting, du skal prøve i dag? Det tror jeg ikke. Måske inden for i bandkanten og prøve dem. Tak for det. Det er så lidt. For at prøve det, eller? Nej, vi går til det. Så I har ikke gået til badminton i mange år? Jeg har gået til badminton. Så I er derinde for at hjælpe dem, måske? Ja. Ja. Hvad er det, I står med i hånden nu? Det er tennisketcher. Har I prøvet at stå på sådan en før? Ja. Og det har I også. Har I spillet tennis før? Ja, jeg har. Går I til tennis? Nej. Så det skal I ind og prøve nu? Ja, det som skal. Har I prøvet andet? Må jeg lige høre dig om noget? Hvad er det, du har prøvet der? Det er sådan noget harp.
hardball. Ja, er det hardball? Okay. Var det sjovt? Mm. Har du prøvet det før? Nej. Hvor gammel skal man egentlig være for at skyde med sådan en? Det ved jeg ikke. Nej. Jeg er pensionær. Ja, det kommer bare her. Jamen, jeg vil jo sådan. Næste gang, så prøver jeg at tage